Hej og velkommen til en ny episode af Portal 2. Og vi Portal 2? Nej, det er Portal 3. Portal 3. Half-Life 3. Nej, det er mig. Yeah, der skete ingenting. Den er blevet sendt. Yeah. Tjern lige din portal. Tak. Godt. Lad os så prøve, om vi kan. Stå ved dig. Kom nu! Nå, nu er vi mistet. Fuck, hvad er det ting? Kør så, vi kan do it. Kør så, kør så. Yeah! Måske skal vi bare fjerne salen, så må vi gå den væk, måske. Nej. Godt, er du klar? In case you were wondering, shut up. Shut up, fuck off. To solve this test. Not even humans do that anymore. Oh fuck, der er glad os. Mennesker gør det hele tiden. Mennesker gør det hele tiden. Hvorfor skal det her gå ud over mig hele tiden? Fordi du hedder Kasper. Kom så, vi kan do it. Kom så. Voldbelastet, ja. Hvad med hvis man sætter den derop? Jeg tror ikke, det kommer til at ske. Og så alligevel. We should take a break from the initial testing courses. We did it. Nah. Og vi fandt næsten ud af det selv uden at bruge snus. Og det gik da fint nok. Jeg hader bare, når det er så skide logisk. Ja, det er så det som jeg hader ved Porto nogle gange. Det er simpelthen så logisk. You need to find a set of blueprints. Don't worry. They are of no use to anyone. Yeah. Boring and useless. This is just a thought experiment. Just to see how much time you'll waste. Oh fuck, that guy. These worthless documents. Godt og klar. Lav din portal der. Og så her. Død. Godt, jeg hopper nu. Skal jeg hoppe med? Nu. Hvad? Hvad skete der? Du skal hoppe, når jeg siger til. Det er den, fordi, kan du se der? Vi skal have den terning. Ja. Nu. Fik du den? Nix. Den skal blive først skudt op nu. Kunne du ikke høre, at jeg snakker meget lavt? Jo. Godt. Det betyder, at du var meget, meget langt væk, så skal du lade som om du er meget langt væk. Hallo! Fik du den? Nej. Nej, råb højere! Skal du bruge et helt episode på det, eller hvad? Kan så. Nu. Yeah! Og nu vil jeg kaste den ud af kanten. Du fik den! Yeah! Hooray! Og nu tager jeg altid en hjælpestand. Forsvind. Au. Jeg blev så glad, jeg måtte bare gå selvmord.
sådan der. Og så, kan du huske den? Nej, egentlig ikke rigtigt. Men jeg kan huske måske med den vindmølle der, og det der vind... Ja, bliv der, så prøver jeg lige. Jeg kan huske bare den, jeg kan bare huske, den er meget lang. Ja. Ja, det er den også, den er pissig til. Så jeg kan bare sige, at det bliver nok gået ind over to episoder, så jeg allerede ved det. Godt, kan du få laseren heroppe på en eller anden måde? Her hvor jeg står? Jeg kan bruge en portal. Ja, prøv det. Er der ikke portal stedet? Godt. Lidt længere tilbage herovre, ikke? Hvor er jeg? Prøv igen. Der! Slutter mig lige der. Okay. Drej en lille smule. Til venstre, tror jeg nok. Okay, det var højre. Prøv højre. Der! Wow! We did it! Kører den ikke rundt igen? Nej, ikke mere. Hvad skal vi så? Skal du herover? Hvordan? På den måde jeg gjorde det. Portalen der. Okay. Hvorhen så? Pas op ned. Og så der, ja. Og pas på, den er stoppet på en underlig måde, så du... Nå, okay, ja. Ja, yeah. Jeg har aldrig set det her sted før. Det er så... Nej, den var også pissesvær dengang, jeg boede det første. Det er så interessant, det sted her. Der er stol, der er kasser, der er gamle computerskærm. Hacks! Det er Mr. Hacks kontor. Og Finland. Godt, er du klar? Åh, ja. 1, 2, 3 nu. Ja, yeah, flyt dig. De mindste først. Det tykkeste først, havde du. Ja, tyk, jeg er bare stor. Ja. Yeah. Nå, okay, jeg gider ikke til den disk igen. Du kan godt glemme det. It's not gonna happen. Yeah. Nej. Ej, det kan jeg da ikke være sikker på, at det sker igen. You found those useless blueprints. Yeah. Se, måske det Avatar, vi skal se. Avatar. Hvad sagde jeg? Hvorfor ødelagde hun os? Nu skal man bare reparere os igen. For at klare den tredje mission. Ja. Yeah. Killing. Bitch. So. Amalie. Cash på blank. Hey. Så er det nummer 3, vi skal hen til. Det var 2'eren, vi skal hen til. Ja, vi skal til port 3. Ja. Hvordan kommer vi derop? Jeg tror, vi sætter portalen, yes. Sætter den. Au! Wee! Vil du tage? Ja. Wee! Nå. Sådan der. Etteren. Det går det fint. Flyt din store fede røv. Eller din lille mini røv. Jeg kan i det mindste sidde på en toilet. Det kan du ikke. Du skvælder ned hele tiden. Haha. Skal du lære det? Oh ja. Oh ja. Oh ja. Du er bare træt af, at du ikke er så badass som jeg er. This place was created and then abandoned. Det står over. Jeg skal bare sætte mig på dig, så er du død. Nå, så må du godt være tykket. Do you know why they abandoned this course? Ja, yeah, vi skal tage en... Det er stadig smadret ud. Why you did that? Fordi jeg kan. Kommer der? Fuck sake. Okay, det har jeg ikke set. Undskyld. Nej, det har jeg ikke. Selvfølgelig har du ikke set det.
Okay, du laver nu en portal også. Du skal lave en portal, ja. Og så hvorhen? Og så herovre. Ja, du skærer herned. Kom så! Du skal med! Fordi du skal. Jeg skal ikke, det er noget, det er noget jeg bestemmer selv. Kom så, der først. Fuck dig. Åh, her. Skal vi ikke lave den næste episode? Der er godt gået 10 minutter og 30 sekunder. 10 minutter og 30 sekunder, så mere end 10 minutter. Det plejer at være 15. Det er ikke mit problem. Hvad er det? Nå, nu er det metal af. Det er der, og... Der? Nej, det... Er det der? Ouch. Det er fordi, du skal lave en portal også. Du skal lave den der. Du skal lave en portal der. Og så når jeg kommer op og rammer den i hovedet, så laver du en okay. Til. Her, for eksempel. Ja, der skal komme en til af de der stråler. Jeg skal lige, så skal jeg sætte. Kan du lave en der? Måske. Ja, som der. Den skal bare være der i stedet for, når jeg hopper op. Må jeg skal komme op? Ja. Fordi du skal... Hvad hedder det? Vi skal lige... Der er en bot, vi skal have. Nå. Hvor er den til hende? Okay, vi prøver lige igen. Fjern den lige. Åh, for sæt. Nå, jeg kommer til at sætte, at vi skal have betalt. Det er typisk. Au! Du nyder det der. Skæg. Åh, for sæt den, hold nu op. Flyt den. Jeg kan ikke komme ind. Hvorfor? Ved jeg ikke, den er for bred. Nå, men det er derovre. Okay. Okay, vent. Ja, sådan der. Så... Hvad? Nå, kan du gøre det lidt hurtigere? Det er bare... Det er sjovt at se det lyde. Sådan der. Og så skal jeg så bare lidt. Kan du lave okay. En til på tag? Ja, helt præcis. Ja. Der. Og ja, og så skal jeg lige have sådan en der, ikke? Okay. Muligvis. What? Og så gør vi bare det der det samme igen. Nu skal jeg til at huske, hvad jeg gjorde. Jamen vent, bare rulle det mig først, alligevel. Sådan er det. Og så skal du så tage den derfra, ikke? Ja. Okay. Hvad? Hvad? Nå. Nå, det var bare en fejl, så... Ja. Er du klar? Hvad? Du skal lige have den med. Du skal lave den der. Ja, der. Hvor? Nej! Jeg forstod ikke, at du mener, du skal have det der, så kan du måtte. Godt, vi prøver igen. Der. Der. Ja, ja. Okay. Okay, nu prøver jeg at gøre det, ikke? Lav en portal der. Og så sæt den der. Godt. Godt. Her, tag ja, bold. Ja, bold. Ja, nu hopper jeg. 1, 2, 3. Ja. Yep.
så prøver jeg lige, om jeg kan. Nå, det var da godt! Jo. Godt, så fortsætter vi til næste episode. Tak fordi I så med.